sidde og kigge efter mor eller far, fordi at, jamen, jeg ved, at skal derud komme en belønning. Nu kan vi belønne hunden, når vi står inde ved hunden, eller når vi står 30 meter, 40 meter væk. Og det synes jeg er en kæmpe fordel, fordi vi ved aldrig, hvor belønningen kommer, så der er